Og så håber jeg selvfølgelig også, at vi kan få 2 point mere på kontoret. Ja, tak for det. Skal vi starte med spørgsmål? Flemming Mølsen. Du siger, at Irland er et af Europas stærkeste hold lige nu. Kan du lave en sammenligning med Irland og Letland og Litauen, som I lige har spillet imod? Jeg kan lige sige, hvad jeg sagde til dig og din kollega Axel Kvist i går, at I to har jeg ikke mere at snakke om. Jamen, nu er det ikke en samtale, det er et officielt pressemøde. Ja, men det samme gælder her. Jeg kan lige sige, at der er sagt, og jeg er klar over, at det er et helt forsøg, I laver her, og det er sagt, at I har givet udtryk for, at jeg er rasende på jer, det er der overhovedet ikke tale om. Jeg vil sige det på den måde, at når mennesker kan synge så dybt og lave så noget svinagtigt, som I har gjort her, så kan jeg ikke blive galt. Jeg har simpelthen med lignhed med jer. Men jeg vil sige det på samme måde. Jeg tror ikke, at I har gjort det af ondskabsfuldhed. Jeg tror heller ikke, når en prostitueret står på gadehjørnet, at de gør det, fordi de er lirlige. De gør det simpelthen, fordi de er vanskeligheder, og det er nød, der er bunken til det. Det samme tror jeg om jer. Vil det sige, Rikard, at du mener, at du som ansat i DBU er berettiget til at sortere i journalisters spørgsmål? Og sortere de medier, som du vil? Jeg har ikke mere at sige til dig. Og det har jeg meddelt din chefredaktør.